Nomineret til Erhvervsprisen 2025. Schrøder A/S. Vækst, innovation og samfundsansvar. Schrøder A/S har de seneste år oplevet markant vækst. Det styrker ikke kun virksomheden, men skaber også nye job og bidrager til erhvervsudviklingen i Holsted. Gennem strategiske investeringer og en stærk markedsstrategi har Schrøder A/S cementeret sig sin position som en førende aktør inden for elinstallationer og energioptimering. De har fokus på kvalitet og innovation for at imødekomme fremtidens digitale og energieffektive behov. En vigtig milepæl var åbningen af deres nye domicil i 2024. Et tydeligt signal om deres ambition og engagement over for både medarbejdere, kunder og det lokale område. Medarbejdertrivsel og udvikling er en topprioritet i Schrøder A/S og har skabt en attraktiv arbejdsplads med høj tilfredshed. Samtidig tager de ansvar for lokalsamfundet ved at støtte lokale initiativer og samarbejde med uddannelsesinstitutioner om fremtidens arbejdskraft. For deres imponerende vækst, innovative tilgang og stærke samfundsengagement er Schrøder A/S en værdig modtager af Erhvervsprisen 2025.